altså, hvad går vi og laver, hvad går her og laver? Altså, jeg er begyndt at gå i motionscenter der. Det er fordi, hjemme i vores kommune herovre, hen i sportshallen i en kælder, der har de en masse fine, forkromet maskiner, som de sidder og hiver og sveder i herovre. Ja, og jeg tøs, at det er helt sjovt at prøve sådan en motionscykel, det tøs jeg. Jeg tøs, at det er helt sjovt at prøve sådan en motionscykel, det tøs jeg. Jeg tøs, at det er helt sjovt at prøve sådan en motionscykel, det tøs jeg. Men, det er nu ikke, fordi en siger ret meget, når en kører en tur og sådan en vel. Jeg så har lige haft et job, ikke? Det er altså job. Det er sådan en lille 30-dages ansættelse, ikke? Ved et firma, der hedder Samfundstjenesten, ikke? Ja, men det er så lige stoppet, ikke? Og så har jeg så... Jamen, jeg sgu ikke rigtig lave noget, altså. Eller det har jeg. Jeg laver noget hele tiden, ikke? Altså, man skal være arbejdsom, ikke? Ellers så... Ja, så... Ben, har du hørt noget med det her Volkswagen, nu gør? Nå, har du holdt fingeren? Nej. Det er sådan ikke... Tillykke med det der, Benny. Volkswagen, det er en fin firma. Ja. Hey, skal de sidde der, mens vi laver det her? Yeah. Hvad gavn og lavt? Jamen altså, jeg har jo dyrket mine kartofler. Ikke, at der er mange penge i det længere, men det er jo sådan en gang nu. Skal jo leve af noget også. Men det er en smart lille ordning, du har lavet ude med de der polakker ude i landet. Det minimerer af udgifterne, ikke? Ja. Ja, dem har vi regnet over de her. Det er bare dejligt. Det slæver jo med en som stov, det gør det. Altså, hvis de bor helt altså, det er bare dejligt. Ja, så går det Ja, de bor helt over. Så er man nødt til at registrere dem. Skål, der er mad til dem alle sammen. Så kommer skat og moms og alt det. Men næsten altså kartofler primært. Der er noget, du siger. Det er bare dejligt, blev det så. Der skal der jo mad til dem alle sammen, og de slæver. Der blev så, det er bare dejligt. Nå. Jeg tror lige, jeg går ud og puster griser.